Forestil dig at bo i et hjem, der hver dag giver dig følelsen af at være på ferie. Velkommen til jeres skandinaviske oase i Tor Amager. Beliggende i det prestigefyldte Golden Residence, tilbyder denne udsøgte villa i toplan den perfekte balance mellem luksus og komfort. Når I træder ind, bliver I mødt af en rummelig stue og et stort køkken og et hyggeligt badeværelse i stueetagen. Går I ovenpå, finder I 3 lyse og luftige soveværelser, samt 2 ekstra badeværelser, der sikrer plads og privatliv til alle. Men det stopper ikke her. Villaen kan også bryste sig af en pragtfuld have på 250 kvadratmeter, komplet med en komfortabel terrasse, perfekt til at have gæster eller bare slappe af. Energieffektivitet? Helt sikkert. Udstyret med solpaneler og solvarme reducerer dette hjem betydeligt energiomkostninger, hvilket gør det både intelligent og smukt. En gylden mulighed i enhver forstand for dem, der søger en investering. Luksuriøs livsstil, bæredygtige løsninger og en uovertruffen beliggenhed. Gå ikke glip af dette skandinaviske paradis i Tor Amager. Kontakt os i dag for at gøre den til jeres.